Med 113 solgte villaer det seneste år, er vi den ejendomsmægler, der sælger flest villaer samlet set i 4.000 Roskilde og Lejre Kommune. I øjeblikket har vi langt flere købere, end vi når at få nye villaer til salg. Så vi mangler villaer til salg i 4.000 Roskilde og i Lejre Kommune. Så vi har brug for din hjælp. Køber og sælger mødes på danbolig.dk Matchmaker, vores køberkartotek. Overvejer du at sælge? Ring til os på telefon 46 33 20 20. Tak fordi du så med.